står egentlig her med Maggie, lille pige, 8,5, snart 9 måneder, ikke? 9,5 må hun snart være. Hun er en lab, F1'er, og vi er i gang med at træne. Jeg er faktisk gået ind i sådan et rum her, kan jeg se. Jeg er inde i sådan en, ja, det er sådan en lade ting, okay? Vi har nogle ting stående herinde, ikke? En trailer og nogle ting, så ja. Men vi er herinde i en lade, der er åben herude til, hvor der er noget brænde. Maggie er her. Vi arbejder med en dummy og en frisbee. Og det er bare en video, jeg har lavet, så det er jo ikke særlig professionelt, det ved jeg godt. Og så er hun egentlig, har hun en lang snor på, som I kan se, den har egentlig bare sat fast der. Det vil sige, på den måde går vi jo ikke og arbejder af snoren hele tiden. Og det jeg egentlig gerne vil med Maggie, det er, at hun har kontakten til mig. Hun har kontakten til mig, og at det her med impulskontrollen, som vi går og arbejder med lige nu, det er den, vi laver nu. Det skal vi bruge den her til, og vi skal bruge den der, og vi skal bruge Maggie. Og det vil sige, vi skal gøre de der to til ingenting. Det vil sige, blade og alle mulige ting, der bevæger sig, det har ingen værdi. Det skal ikke have værdi. Nu kan jeg se, det er sådan lidt svært, fordi for det første så filmer jeg selv, ikke? Det er ikke altid nemt, når man har en fotograf normalt, men det er der ikke lige nu. Det her, det er bare den rå træning. Så tænker jeg, nu har jeg lyst til at lave noget. Ikke? Men det, der er svært, det er, at når hun prøver at kigge på frisbeen nu. Og snoren. Kan I se det? Så begynder det lige, og så sidder det fast og sådan noget. Så det er sådan lidt svært at arbejde med, når der er også skal stå med kameraet. Men det, jeg godt vil opnå med alt det her, det er, prøv at se her. Jeg fortæller egentlig Maggie på forhånd, hvad det er, at jeg forventer af hende. Hun kigger på den der. Og så siger jeg egentlig bare til hende den femte øvelse, som vi har, hvor jeg siger, nu sparker jeg til den her, ikke? Den der, og siger, nej. Hun kigger på mig, og får en godbid i stedet for. Og egentlig bare siger, og så nu kigger hun på den, og på frisbeen, og jeg siger bare til hende, nej. Og det gør jeg på forhånd jo. Altså i stedet for at vente, så siger jeg egentlig, jamen skat, du skal ikke tage den, så derfor siger jeg til hende, nej. Og så sparker jeg til den, se, derhen. Og så kigger hun på mig. Og så kan det bedre betale sig for hende at blive siddende og lade være at jagte det, der bevæger sig. Og så kigge på mig, altså holde øje med dem, man nu bor hos, ikke? Sine forældre, mig og andre, der er ude og går tur med hunden. Ikke? Godt skat. Slår mig lige på låret, trykker hende, hun trykker på min hånd. Sådan der laver en target, går med mig. Du ved, egentlig bare følger mig lige nu og får en godbid. Og jeg egentlig bare sagt, at det er, at hun bare skal komme med mig, ikke? Snuser lige til den der dummy på vejen. Den bevæger sig derhen, kunne jeg se, fordi at snoren er der. Og det er jo skide svært. Tager vi lige frisbeen der og sparker til den. Det er okay at kigge på den. Hun kigger tilbage til mig. Værsgo, skat. Sådan der. Hold kæft, hvor er det svært at være kameramand. Det er fandme godt, jeg kun er hundetræner. Tak for det. Sådan der, skat. Så det var egentlig bare lige for at vise jer, at her, jeg vil gerne have, at hun bare følger mig. Kan se det? Går frem og tilbage. Og så kommer den der lige. Og vi er faktisk kommet så langt, hvor jeg ikke behøver at sige, nu kigger hun på den. Det er så der, hun stiger. Vi er faktisk kommet så langt, at jeg ikke behøver at sige nej. Men i indlæringen, så gjorde jeg det jo selvfølgelig. Ikke? Så jeg kan bare sparke til den, kan jeg se, og så kigger hun stadig. Ikke? Det er jo selvfølgelig næste step på det. Det er, at man kan bevæge den. Jeg tager den lige her. Den er dummy her. Kan se her. Så, den har alligevel interesse, ikke? Ja, hun, det vigtige er, at det er, at hun får snuset til tingene. Som I kan se, hun vil gerne have den, ikke? Så nej. Så den skal altså ikke have den her værdi. Nu kan I se, nu kører den egentlig bare sådan her. Foran hendes næse. Når hun kigger på mig, altså gør det rigtigt. Så derfor gør det lidt ud til siden nu her. Det kan godt være, at I ikke kan se det så meget, men det kan være. Og det der kigger hun på mig. Jeg har ikke. Nu har jeg jo for lidt hænder, når jeg både skal det her, ikke? Fordi jeg vil faktisk have givet en god bid med den hånd, jeg holder kameraet i. Men jeg kan godt smide den her, når hun kigger på mig. Så vil hun kigge ned på den, hvor den lander, og så vil jeg vente på, at hun kigger op på mig igen. Ikke? Nu kigger hun op på mig. Jeg lader den droppe, i det hun kigger op på mig. Det er fordi hun ved, at jeg har god biden i hånden, så den tager jeg lige op i munden. Hun kigger på min hånd, fordi hun ved godt, at det er der, at godbiden normalt kommer fra. Hun trykker på den. Det er fint.
hun kigger på mig. Sådan. Undskyld, jeg talte med mad i munden, men sådan er det jo nogle gange. Det er skidesvært, når man har en hånd for lidt. Nå, men sådan er det. Prøv at, det var bare lidt hyggetræning med Maggie, så I kan se, hvad det er, at vi også går og laver. Så I kan se, om vi kan få hende til at gå forbi den, ikke? Og komme hen til mig. Kom, skal. Sådan der. Det gider hun godt. Sådan der. Og det skal kunne betale sig, så det får hun jo lige den her for. Men Maggie er jo også, hun er jo her der alle vejen, og det var hun i hvert fald, da vi startede, ikke? Så alene det her med, prøv at se, jeg tager min hånd ud her. Maggie, kom, sæt. Jeg tager min hånd ud her, så vil hun selvfølgelig snuse til den. Sådan der. Men jeg skal lige have hende til. Maggie, sæt. Sådan. Og bare sidde og kæle hende. Sådan, eller stå og kæle hende, ikke? Det er jo så det, jeg gør nu. Og gør det langsomt med min hånd, ikke? Det er vigtigt, at vores hund, fordi altså, at den kan det her. Det er en øvelse i sig selv, at vores hund kan sidde og blive kælet lige så stille og roligt, uden at det hele skal foregå med, i fuld firespring. Og så kan vi også bruge det her kæleri til at køre godbiderne ud, altså så der ikke er så mange godbider, ikke? Så er det jo lige pludselig os, der arbejder sammen, og ikke kun for godbiderne. Så siger hun, at jeg bliver også belønnet ved, at vi hygger, og du kæler mig, og det er dejligt. Og det her med nusse, socialiseringen i nusningen, I kender det jo fra alle dyr, som nusser hinanden. Heste gør det, aber gør det, hunden gør det, vi gør det, os mennesker. Det binder bånd. Og det fortæller noget om den sociale status, vi har sammen. Eller status, det er ikke noget med ranking, det er ikke det. Men det fortæller bare, at det er, at vi er sammen. Vi er venner. Vi har et forhold. Og det er godt. Og det er bare det. Nå, nu går det over i alt muligt andet, Øvle Bøvle. Det var bare lige en hurtig hyggevideo. Sådan en. Ikke særlig professionelt. Det må jeg undskylde. Men det er bare fordi, at jeg bare går godt alene i den almindelige træning. Så jeg håber, vi ses derude. Det er ondt. Hej du.